Hej og velkommen til den her videoguide, hvor jeg vil vise jer, hvordan man opsætter WebDAV på Synology NAS. Til at starte med skal vi lige ind i vores webinterface. Tryk på dashboardet. Vælg Control Panel. File Services. Og tryk på finde WebDAV. Vælg at køre det med SSL af hensyn til sikkerheden. Trykker på Apply her. Derefter så skal vi lige have tjekket, at der er lavet en firewall-regel. Det var der ikke, så jeg laver en her. Det er TCP-protokollen. Sådan. Og trykker på Save. Dernæst skal jeg lige have lavet nogle firewall-regler på min firewall. Sådan. 5006. Så skal jeg lige have lavet en natregel. Og så ser den også rigtig ud. Dernæst skal jeg lige have tilladt den i firewallen også. Så ser den rigtig ud fra WAN-siden til DMZ til min NAS-server. Sådan. For lige at tjekke, at det fungerer som det skal, så vil jeg lige gå herind under Can you see me? Så vil jeg lige tjekke, at det er, og den kommer med en succes derpå. Fint. Så er der i hvert fald åbent, og den kan finde servicen udefra. Kan vi lige starte NetDrive op, så vi kan få mappet den. Det er en mulighed at gøre det på, men man kan også bare mappe det direkte herindefra som en network location. Sådan, det er mit hostname. Hvis det er, at man skal tilgå det udefra, så kan det for eksempel også være en WAN IP, man indtaster her. Men det er vigtigt at få den port 5006 med. Vi skal lige have lavet et brugernavn her. Og så er der allerede adgang til den. Det var sådan set det. Forholdsvis simpelt at oprette det her. Tak fordi I kiggede med.